Guck mal, alles an. Juliana Füllstein, die Klangjuna. Wurde. Oh, ich skal bare væk hende lige om lidt. Jeg tænker, jeg vil tage med, selvom hun sikkert kommer til at slå mig ihjel. Men det er meget hyggeligt, synes jeg. Oh, vi skal til familiefødselsdag kl. 10. Vores egen familiefødselsdag. På en restaurant, hvor vi skal have brunch med hele vores familie og nogle venner. Så noget sødt og hyggeligt. Og så lander blandt andet Stefan og Jonas fra Page 4 her i Aalborg. Kl. 12:30. Der kommer de hjem til mig. De skal med til fødselsdagen i aften. Så det bliver mega fedt. De lander der, de tidligste gæster, der kommer. Nej, laksfedt er der også der, tror jeg. Ej, jeg kan ikke huske det. Men i hvert fald, så bliver det en dag med gang i. Nej, det kom så. Det er Jules fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for så har elsket sig i år med dejlig chokolade og kager til. Åh, skønnes det. 14 år, vejjule. Ja. Den. Tak for dem. Yay. Mor, er du ej, hvad? Det blev bort! Første gang, så du bliver 18. Mor! Så er jeg blevet klar til fødselsdag. Jeg har de her nye bukser på, som jeg har fået af Helena i fødselsdagsgave, som er velure. Mega nice. Men nu skal vi have holdt fødselsdag, og så skal vi skal holde det store fest i aften. Jeg er sådan helt opgør. Har du fødselsdag i dag? Ja. I dag er det Jules fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Nu skal vi holde fødselsdag sammen, som vi altid gør. Ja, ja, ja. Fordi Jule har fødselsdag i dag, jeg havde fødselsdag i går. Familie fødselsdag sammen. Ja, fedt, vi har altid haft det som tvillinger. Ja. Er det ikke rigtigt? Det er faktisk lidt irriterende. Det er faktisk ret irriterende. Men jeg får større gave end dig i år, fordi jeg bliver 18. Ja, det er rigtigt nok. Så mor, det skal du altså ikke tænke over. Nej, der kommer mamma til. Nå, vi skal ned på den café, som vi skal have brunch på nu. Så sidder vi her, vores pakker herovre. Vi havde begge to lige glemt, at vi fik gaver, så nu har vi ret optur på. Vi sidder inde i det, der hedder buret på Café Helmut. Her. Det hedder buret, fordi der er sådan nogle trammer for pakker. Ikke, Jylland? Mm. Hvad så er du? Har du det fedt? Ja. Det ligner, du også en, der har for sygt. Ja. Ej, det kan jeg faktisk godt se. Jeg har prøvet. Det er faktisk lidt irriterende. Hils på Freja. Vend dig til det. Jeg skal jo filme hele dagen i dag, kan du forstå? Det er min kusine. Det her er min anden kusine, Ea. Ea, hej. Hende her kender I ikke. Men vi er alle gæster, der er kommet. Og vi skal have mad lige om lidt. Så det bliver meget godt, vi er sultne, ikke også? Jule, hun er sygt sulten, hun craver. Herovre, der har jeg fået en kaktus af. Og jeg har fået et billede, og jeg har fået alle mulige flot hjemmefra ting. Så det er meget nice. Men nu skal vi snart spise. Og Julia har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle synge vil. Og hør nu her, hvordan vi synge vil. Det er en trampolin. Hvis jeg var i tvivl om, hvad der skete, så var det familien, der lige sang fødselsdagssang. Med en trampolin. Det var meget hyggeligt. Juhu, så er der kommet gæst. Fuck, den er nice. Lagt selv ind med den. Ja. Fuck, den er flot. Synes du? Ja, synes jeg, det er så flot. Det synes jeg er sjovt, at I godt kan passe den. Har du en, jeg må låne, når jeg skal sidde derhjemme og se det? Jamen, jeg tror også, jeg ved ikke, hvad jeg skal have på der. Vi kan da godt konkurrere om, hvem der skal have min plus one. Hallo, det er mig! Ja, den sidder så begyndte sådan, hey, vi skal da lige style dig til eller andet. Så var sådan, ja, Sulawards, jeg vil gerne have pels på. Så begyndte han bare sådan at finde de vildeste pels. Ja, så var en helt, hvis du ser pels til, den her. Jeg kan ikke fortælle jer, hvad der sker her. Vi prøver på tøj. Hvem, I skal, stem, hvem ser bedst ud? Okay, vi kan lige alle sammen få lov til at lave vores... Vi ved jo godt, hvem der vinder, fordi han vinder altid. Må jeg se ham? Ja, han ved det bare godt! Ej, hvor er det irriterende! Det er bedste pels. Ja, jeg har. Nej. Vi så lige at se X-Factor. Det var mig, der skulle blokke. Men det skal lige så opladning. Jeg lægger lige til opladning. Hej!
Hej venner, jeg ser lidt anderledes ud. Jeg ligner Minnie Mouse. Det er fordi, jeg har gjort mig klar. Og jeg har lige fået et lille glas rødvin, uden at spørge de andre. Og vi vil have noget. Mm. Thank you. Thank you. Men det er fordi, jeg lige... så god en ven er du. Hold op, jeg skal lige dulle med nerverne, det er derfor. Og de forstår ikke, hvorfor jeg har nerver på, men det har jeg altså lidt. Det er fordi... Det, må vi give forklaring? Ja. Det er de jeg synes, bedste. Det er så sjovt. Det er first world problems. Det er der kommer så mange mennesker, hun kender. Der kommer så mange mennesker, hun siger. Der kommer så mange mennesker, som der godt kan lide. Der kommer så mange mennesker, som godt kan lide mig også. Jamen det er fordi, at man får sådan lidt præstationsangst. Når folk de kommer, fordi de gerne vil fejre en, og så vil man jo gerne gøre det bedste, og så vil man gerne lide en Minnie Mouse. Det er da bare fedt. Det er da super fedt. Det er bare fedt. Er det den rigtige? Okay, ja. Nå, så ja. Det er det, der sker. Det er klokken er, det er fordi vi har lige set nøje videoen med Armin, fordi jeg viser den altid. Men det er klokken er 5:30. Det var bare lige det. Det er dreng, eller gave for drengene. Og så lige pludselig så var klokken mange, og så var der sgu ikke nogen af noget at finde sygetråden fra, og så... Ja, så blev det til indpakken i stedet for. Hov, jeg må ikke kigge! Der står heller ikke, hvem den er fra, jo, faktisk. Det er også, at jeg kan regne ud. Den er fra alle dem, der lige kom. Det er godt. Har vi lige en oplukker? Nej. Hey, kom nu. Alias fødselsdag, hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig i denne for, som hun har ønsket sig om. Vi er kommet ind, hvor jeg skal holde fødselsdag. Yeah. Yeah. Og det er så fedt og hyggeligt, hvad det fucking koger bare. Som altid. Jeg drikker cola. I skal lige sige hej til de andre gæster. Her sidder pigerne. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej Nella. Vi hygger. Hej venner. Der er mega mange, der er kommet. Og det er sygt nice. Det her det er for eksempel Magnus. Det her det er for eksempel Jakob. Og så er der cirka 60 andre, som jeg ikke lige overgår at introducere. Men I kan se dem her. Så det er det, der sker. Det er mega nice. Og der er sygt lang kø til baren, hvilket er lidt irriterende. Og jeg burde... Det var ikke min. Er det min? Tak. Og man, jeg burde faktisk komme forrest i køen. Kan du ikke sørge for det? Jo, det burde jeg kunne sørge for. Ja. Men vi hygger i hvert fald mega meget. Hej venner, klokken den er 4:30 om morgenen. Og vi sidder og venter på, at alle de er klar til at komme ud. Se hvor koldt der er. Se det. Der er fucking koldt. Christian er her. Ja, jeg er træt. Vi er fucking trætte, vi vil gerne hjem. Og der er sket sjove ting i aften.
Flere detaljer kan jeg ikke sige. Men det er bare været konge. Bep, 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 bep. Folk har det sjovt. Men vi mangler et par stykker, så skal vi have en taxa hjem. Fordi vi er fucking trætte. Vi er sjovt trætte. Ja, det er det. Okay. Vi står og venter på en taxa. Vi kan ikke få nogen taxa. Hele crewet er med. Men vi kan ikke finde en taxa. Der er ikke rigtig nogen, der gider at køre os hjem. Det er super nederen. Christina, har vi haft en god fødselsdag? Ja. Har vi ikke haft en luksusfødselsdag? Jo. Men vi kan ikke få nogen taxa. Der kommer en der, der kommer en der. Er det nu? Skynd jer. Dem, der skal med den der. Nej, det er ikke vores. Dem, der skal med den der. Ja. Det er også. Jeg tror, der kommer en taxa. Fuck, hvor er det dejligt, mand. Kæft, hvor det ligger. Ja, præcis. Nu kommer taxaen. Og det er super fedt, at taxaen kommer nu, fordi vi vil rigtig gerne hjem. Ja. Vi vil rigtig gerne hjem. Ej, det er sådan en luksustaxa, hvor det er, Prøv lige at overveje nogle sexy sæder her. Så mig og Christian, vi sætter os herom. Ja. Vi sætter os herom. Der er sådan der er sådan en one man seat her. One man crew. Det er luksus. Fort mennesker. Hør jeg fast her. Er der stemning for, at I vil på McDonald's? Ja. Venner, klokken den er 6:30 om aftenen dagen efter. Mit værelse. Så endelig nogen, der nu ryddet ud efter alle drengene sover. Skønt. Jeg sov slet ikke. Vi kom hjem der klokken 6 eller sådan noget. Og jeg sov slet ikke. Jeg stod op klokken 10, og jeg, der havde jeg bare lagt sådan. Jeg kunne slet ikke sove. Jeg ved ikke, hvad det var. Så jeg kunne bare ikke sove. Sygt nøjeren. Så klokken 10, og så var jeg bare sådan. Jeg var stadigvæk sådan lidt fuld. Jeg var ikke sådan. Jeg var overhovedet ikke fuld, sådan mega fuld, men jeg kunne mærke sådan. Sådan lidt, går ikke op til mine forældre, var sådan lidt koldsiden her, ved. Og så stod drengene op. Og så tog, det var nogle af dem, der skulle hjem, og de havde jo lang køretur. Der er nogle af dem, der først er kommet hjem nu. Og så var det kun Jonas og Stefan, som var tilbage. Og de skulle med flyveren hjem, det var derfor, de skulle flyve 95. Og hvad det så, og inden de skulle afsted, der faldt vi i søvn. Vi faldt alle tre i søvn, og så var de ved at komme for sent. Men wow, okay, det var så første gang, jeg sov, og så nu har jeg så lige sovet sådan en time igen op i min mor-agtige, og nogen hen og handlede, og var sådan, skal jeg tage noget med? Ej, undskyld, jeg gav mig sådan, jeg er virkelig træt. Og var sådan, skal jeg tage noget med? Så var jeg sådan, ja, du må virkelig gerne tage salte, Chris og Marbu med. Så det er opdateringen. Jeg vil sådan set bare afslutte den her vlog. Det er sådan set det her klip, det skal til for. Fordi det fik jeg gjort i går. Det er jeg sgu egentlig ikke ked af. Fordi det havde jeg ikke lige. Det kunne jeg slet ikke overskue. Men tusind tak, fordi du har set med den her vlog. Jeg håber, du synes, det har været sjovt. De her dage, jeg håber, du synes, det har været sjovt. Og så er der ganske vanligt at sige, at vi ses selvfølgelig meget snart igen. Ha' det fedt. Hej.